Lars, velkommen til. Tak. Men jeg glæder mig utrolig meget til den her tid på året. Nu har jeg så været med sommertræningen helt fra start og så til nu, så at se drengene være så god form og glæde sig til at komme i, så kan man ikke undgå at glæde sig utrolig meget. Jeg glæder mig til at se, at de unge mennesker, de er sultne og træningsivrige og virkelig vil give 100% for holdet. Jeg håber lidt, at vi får lidt mere competitive træning i den her sæson, end vi havde sidste sæson. Det bliver lidt en anderledes sæsonstart, når vi allerede starter den 28. august, så der skal være smæk på. Så det kan jo godt være, at nogle af træningskammerne kommer til at være lidt mere trætte spillere, end det har været de andre år, fordi man virkelig skal nå at have en masse ispas, inden vi går i gang med sæsonen. Jamen det gør jeg da også. Jeg tæller det også derinde, så I skal da glæde jer. Altså, uanset hvad, så har vi jo stadigvæk Danmarks bedste publikum her i Vojens, og det synes jeg, de skal være stolte af og komme og bakke os op. Så til de lidt mindre positive fans, kom nu og bakke os op i stedet for. Altså, vi har brug for jer, og vi gør jo alt, hvad vi kan hernede for at få et slagkraftigt hold til den her sæson. Jeg glæder mig super meget til sæsonstart. Det bliver fedt. Det bliver en fed sæson. Jeg håber på, at vi virkelig kan få hjemmebanen til at være et slagkraftigt sted for holdet igen i år. Så jeg glæder mig utrolig meget.